Fucking til middag hos. Jeg lavede til middag hos. Skal I kraftedeme høre om dengang, jeg var med til middag hos, mand. Fuck. Hey, mand. Til middag hos. Er der nogen, der ikke har set til middag hos? Okay. Det er sådan et program, der, altså de går ud på fire, det vil sige fire kendte danskere. Lad os sige fire danskere, der engang har været i fjernsyn. De kommer skiftevis hjem til hinanden, og så laver de mad til hinanden. Så stemmer de om, hvem der har gjort det bedst. Det sidder folk og ser. Åbenbart også her i Aalborg. Hold kæft, man. Der er åbenbart ikke noget bedre at give sig til den dag, som at skyde hovedet af sig selv eller sådan noget. Nå, men jeg sagde ja til at være med i til middag hos. Sammen med nogle sanger ind og MC Ejner. Jeg kan ikke huske, hvem de andre var rigtigt. Til middag hos, det foregår på den måde, at det bliver filmet hen over fire dage. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. En dag hjemme hos hver deltager. Vi skulle starte hjemme hos mig om mandagen. Problemet var lidt, at mit druk... Fordi jeg var virkelig fordrukken på det her tidspunkt. Fordi jeg fik nederen over alt det lorte-tv, jeg lavede. Og så drak jeg endnu mere, jeg tog en masse narko. Og så lavede jeg noget mere lorte-tv. Og så drak jeg endnu mere, jeg tog noget narko. Så jeg endte i et virkelig, virkelig voldsomt alkohol- og stofmisbrug. Og det gjorde, at min kæreste smed mig ud. Så jeg havde ikke noget hjem. Det gør det lidt svært at lave til middag hos. Til middag hos en niller, der bor hos en kammerat på sofaen. Men jeg har lånt min gode ven Tøfs slyngelstue, så kunne vi være der. Og om mandagen, den første dag, der står det ligesom mig, der var den. Så jeg skulle være ude i Vanløse kl. 10 mandag formiddag. Om fredagen, der sidder jeg derhjemme, og jeg har stadigvæk ikke set til middag hos. Jeg er stadigvæk lykkelig uvidende om, hvad det er for et program, jeg skal være med i på mandag. Så jeg tænker, jeg må hellere lige finde ud af, hvad fanden det der program er. Jeg kan finde ud af, at jeg skal lave noget mad i hvert fald, men hvad fanden går det ellers ud på? Så går jeg på nettet og finder et afsnit af til middag hos. Så ser jeg 10 minutter. Så gik jeg på druk. Så glædede jeg mig fandme godt nok ikke til, at det blev mandag i hvert fald. Fuck. Jeg tager på druk hele weekenden. Vågner mandag formiddag klokken 9:45. Et kvarter efter, jeg skulle have været i Vanløse. Fuldstændig knækket og bøjet på midten. Rystende abstinenser. Med en telefon, der bare ligger og bimler og bamler. Hvor fanden bliver du af? Du skal komme og lave rejekoktail. Altså, jeg kommer ud af sengen, og jeg kommer op. Og så går jeg ud i køkkenet og begynder at stå og høvle vodka shots. I den lejlighed, hvor jeg lige sådan bor midlertid. Det er fordi, når man er alkoholiker, så har man noget, der hedder en funktionspromille. Og det er sådan ligesom den promille, man skal op og nå, for bare sådan at kan gå ud i verden og lade som om, man er sådan en almindelig menneske. Så jeg begynder at stå og høvle vodka shots. 9:45 om formiddagen, og det er som om, jeg bare ikke rigtig kan komme oven på den her dag. Men jeg skal have noget tøj på, så går jeg ind, så tager jeg noget tøj på. Jeg tager bogstaveligt talt det tøj, der ligger øverst i skabet, står og ligner en eller anden fucking hjemløs Michelin-mand eller sådan noget. Og så går jeg ud, jeg bliver med at høvle shots, og jeg står og tænker, prøv, jeg skal have noget fucking sprut med. Jeg kan ikke gå igennem hele den her fucking dag, stå og lave mad til de der idioter, og så fucking ikke have noget sprut. Så jeg tager i mit køleskab en halv liter cola, og så tømmer jeg halvdelen af den, og så fylder jeg den op med vodka. Og så står jeg der med sådan en lysebrun, næsten gennemsigtig cola. De opdager det aldrig. De tror bare, det er cola. Når man er drenge, så tror man, man kan narre alle. Så jeg møder op på sættet derude i Vanløse klokken 11:30 eller et eller andet med min fucking gennemsigtige cola. Så starter noget nær de fire mest skandaløse dage i hele mit fucking liv, altså. Hold kæft, hvor jeg sejlede rundt på den der produktion, mand. Jeg mødte pissefuld op hver eneste dag. Blev uvenner med alle tilrettelægger og kameramænd. Lyd, jeg var ved at komme op og slås med en tilrettelægger. Der kommer bare, mand. Helt skudt afsted. Var ved at blive fyret flere gange og sendt hjem og smidt ud og alt muligt. Stemt ud. Surt at bare blive stemt ud af til middag hos, mand. Farvel, Nilla. To stemme tilbage i urnen, mand. Du er ude, mand. Men jeg kommer igennem de her fire dage. Og torsdag aften, der ligger jeg døddrukken på MC Ejners køkkengulv. Og tænker aldrig mere til middag hos. Aldrig mere til middag hos. Troede jeg. For der kommer en tilrettelægger hen, og så siger hun, hvad, Niels, du godt huske, du kom lidt for sent i mandags, ikke? Jo, lidt for sent kom man vel. Jamen, det er nemlig, der er nogle scener med dig, som vi ikke har fået i kassen.
Og det nu er det er jo rigtig mange her, der har set Til Middag Hos. Og så ved I jo godt, at hver afsnit af Til Middag Hos, det starter ligesom med, at den, der sådan er den der ude at handle ind. Så nej, se mig, jeg er ude at handle ind. Jeg skal bruge noget af det der. De optagelser har de ikke forladt med mig, for jeg har kommet 3 timer for sent eller sådan noget. Men hun siger, hvor du er, Niels, det er slet ikke noget problem. Det vi gør, det er, vi mødes på tirsdag. Det her, det var om torsdagen. Vi mødes på tirsdag ude i Superbest, ude i Vandløse. Så tager du bare det samme tøj på, som du havde på i mandags, det der fucking hjemløse Michelin-mandstøj der. Så tager du bare det på, og så mødes vi derud, og så går vi lige en runde, hvor du går og handler, og så krydsklipper vi det. Det er der aldrig nogen, der op der. Fint. Ses på fucking tirsdag. Der var bare et lille mænd. I weekenden, der skulle jeg lige til Jylland og spille nogle klubjobs. Så det bliver fredag. Jeg kan huske, jeg sætter mig ind i turbussen. Jeg kan huske, jeg åbner en flaske vodka. Og jeg kan svagt huske, at jeg går på scenen til det første show, og så kan jeg ikke huske mere. Før jeg vågner søndag formiddag på et vandrehjem i Vejle. Alene. Ja, ja. Der ligger jeg. Og da jeg vågner, der kan jeg mærke, at jeg har sådan en afsindig smerte her i den ene side af mit mellemgulv. Det går simpelthen så ondt. Jeg prøver først at drikke det væk, selvfølgelig. Det virker ikke. Tænker jeg, fandme, jeg er nødt til lige at prøve at komme op og stå og se, hvad det her er. Og jeg kan godt komme op og stå, men jeg har så ondt. Jeg kan ikke rette mig ud. Jeg står sådan her på et vandrehjem i Vejle. Hvad fanden gør du nu, Niller? Nå. Så ringer jeg. Det er om søndagen jo. Så jeg finder sådan en eller anden fucking døgnlægevagt, halløj. Ringer til dem, får en tid, tager der ned, kommer ind i vente. Altså, ja, dag, jeg har en tid her. Goddag. Ja, så. Lægger mig op, bliver undersøgt. Og hende her lægen, hun undersøger mig. Og så kigger hun mig i øjnene, og så siger hun, Niels, drikker du mange bajer? Så kigger jeg hende lige tilbage i øjnene og siger, nej. For jeg drak meget vodka, så det synes jeg egentlig ikke, at jeg løg omkring. Det synes jeg egentlig ikke, det var da sandhed. Det gjorde jeg ikke. Så siger hun, det er fordi, Niels, det tyder på, at du har en nyresten. Og til jer, der ikke ved, hvad en nyresten er, det er sådan en lille, når du putter for meget skidt og kanel i kroppen, så får du sådan en lille forkalkning ned i nyre. Og selvom det er opkaldt efter nyren, så gider den ikke være i nyren. Den hopper over i blæren, og blæren gider den kraftedeme heller ikke være. Den vil rigtig gerne ud igennem dit urinrør. Og det er sådan lidt ligesom at få en golfkugle igennem en haveslange. Så det gør rigtig, rigtig, rigtig natter. Ja, den er ved at passere, Niels. Det er det, du kan mærke. Passere. Okay, den er ved at fucking flå mit tarmsystem op, kan jeg godt mærke. Men hun siger, prøv, der er ikke så meget, jeg kan gøre. Sådan en, den skal bare have lov at passere. Så du må tage tilbage til København og opsøge egen læge. Okay. Stod jeg der i Vejle. jeg gik tilbage til vandre, så gik jeg sådan ind. Nå, jeg tager lige en nat mere på 2:43. Ja, det er godt, du. Ja. Så gik jeg ned. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre ellers. Så går jeg kold. Og så vågner jeg om mandagen. Og der er det. Det er blevet lidt bedre om mandagen. Det er blevet lidt bedre. Jeg kan stadigvæk komme. Jeg kommer op i sådan en god 45-graders vinkel. Men jeg tænker, jeg kan ikke gå rundt sådan her i Superbest i Vandløse og gå og handle, ligner en idiot jo. Så jeg ringer til Blue Productions. Blue Productions, det er dem, der arrangerer, eller producerer Til Middag Hos. Og jeg ringer og siger, prøv at jeg lægger kraftedeme i Vejle med en nyresten. Og ved I hvad? Når sådan en fucking produktion der, de bare har set en sejl rundt i en kæmpe brandert 4 dage i træk, så tror de kraftedeme ikke på den, når man siger, at man ligger i Vejle med en nyresten. Så tror de, man er fuld af løgn. Så de siger til mig, Niels, hvis du ikke kommer i morgen og laver de optagelser, så sletter vi hele programserien, og så får du ikke nogen penge, og så får de 4 andre heller ikke nogen penge. Nå, 3 andre, tak. 3 andre får heller ikke nogen penge. Nå. Undskyld mig, Dan, kunne du fortælle mig vejen til Vejle Banegård, for nu skal jeg kraftig hjem til Københavnstrup og get paid, du. Så jeg derfor ned, kommer med et tog tilbage til København, går kold, vågner om tirsdagen, tager mit fucking hjemløse Michelin-mandstøj på. Jeg er sådan kommet næsten helt op udrettet nu. Til gengæld så er jeg begyndt at pisse blod i løbet af natten. Hyggelig oplevelse. Så jeg får mit hjemløse Michelin-tøj på og halter ud af døren og ned i en taxa. Kører ud til Superbest i Vandløse. Går det her produktionsselskab i møde som en fucking scene for Walking Dead. Ja, det er seriøst. Jeg kan se øjnene på dem. Det er først, da jeg stiger ud af den taxa og går dem i møde, at de tænker, okay, han har det vist ikke godt. Nu sidder I og tænker, den her situation, den kan ikke blive værre. Jo, det er fucking Niller, baby. Kender I Movember? Movember.
sådan en trend, der startede gang i slutningen af nullerne, der går ud på, at i hele november måned, der skal mænd lade deres overskæg gro, for at gøre opmærksom på noget kraft af en eller anden art. Den trend var jeg, der hoppede med på. Hovedsageligt, fordi overskæg er det eneste skæg, jeg kan gro. Så det er jo lige noget for mig. Så alle de her optagelser, vi har lavet med til middag hos, der havde et rigtig, rigtig fint mustache prydet min overlæb. Og så den der weekend i Jylland, som jeg ikke rigtig kan huske, der er jeg åbenbart på et tidspunkt stået foran en spejl og tænkt, hold da kæft, november den er slut, jeg ligner en idiot med overskæg. Så nu stod jeg ude ved Superbest i Vandløse i mit hjemløse Michelin-mandstøj og lignede mig selv fuldstændig, som jeg så ud i mandags. Jeg manglede bare et overskæg. Det lægger de nok mærke til, sagde tilrettelæggeren. Tror du? Møder bare helt op, glatbarberet, 2 timer efter, står og laver rejekoktail. Fuff. Jeg sagde mig, hvor der er nogle hormoner der, Nilla han har scoret. Det bliver værre. Det bliver meget værre. Fordi Blue Productions, de ved satan danser godt, hvordan man løser sådan et problem. De får fløjet ind, havde jeg nær sagt. De får fat i en special effect makeup artist. En fucking special effect makeup artist. Sådan en, der fucking laver skudhuller og zombier på film. Så kommer han daffende der med sådan en lille attaché-mappende. Pjons makeup der. Hej Niels. Åbner. Hiver sådan en kæmpe fucking tot hestehår ud. Kæmpe blond tot hestehår op af tasken. Så må jeg sidde og klippe bitte små stykker af. Bitte små laver sådan en lille... Så smører han lim på Nellas overlæb. Så limer han det fucking på. Så laver en falsk mustache på mig. Og ved I hvad det fucking værste er? Man kan ikke se forskel. Man kan ikke se det. Det er rigtigt. Seriøst. Hvis I kan finde det afsnit, jeg tror heldigvis Viaplay har pillet det ned nu efterhånden, men hvis I kan snuse det op derude et eller andet sted i det program, så fucking se det, og så skriv til mig og fortæl, hvor jeg har overskæg, og hvor det er falsk overskæg. I kan ikke se det! Men så kunne jeg da ellers bare få lov at daffe ind i Superbest i Vandløs, i mit hjemløse Michelin-mandstøj, hump der afsted med fucking blod drøbende ud af pikken, og et falsk overskæg, og et kamerahold i nakken. Det var kraftedeme ikke en af mine yndlingsdage, mand!